Jeg hedder Mille, jeg er 19 år, og jeg danser latinamerikansk dans. Min passion den begyndte, da jeg var helt lille. Jeg startede som 2-årig, hvor min mor og far sendte mig til dans. Og siden der har det bare fanget mig rigtig, rigtig meget. Som helt lille, der dansede man jo børnedanse, men helt op til jeg var 10 år, var det kun standard og latin, jeg fokuserede på. Så kom jeg ind på Det Kongelige Teaters Balletskole og droppede så helt standard og latin, fordi jeg ikke rigtig troede, at jeg ville have overskud og tid til også at danse standard og latin. Men efter jeg havde gået på Det Kongelige Teater i 2-3 år, der savnede jeg simpelthen den anden form for dans så meget, så jeg begyndte at danse standard og latin efter mine ballettimer. Så på det tidspunkt, der kørte jeg så både ballet og standard og latin, men klart med størst fokus på balletten. Det var helt sikkert det, der kom i første række. Ja, der har selvfølgelig været modgang i min dansekarriere. Selvfølgelig er det hårdeste at blive smidt ud fra Det Kongelige Teaters Balletskole. Men jeg synes egentlig, at det, jeg havde den anden dans, det gjorde, at jeg lettere kunne komme over det. Fordi i stedet for at tænke, jeg blev ikke balletdanser, så fik jeg lyst til at fokusere meget mere på standard og latin. Lige nu der træner jeg fast 3 gange om ugen, og så selv træner jeg ofte med min partner. Jeg tror, vi danser omkring 2-3 timer hver gang, vi er i træningslokalet. Men det er meget forskellige former for træning, og nogle gange der kan det være en lille ting, vi fokuserer på i de 2-3 timer. Så der er det måske ikke så intenst, og andre gange, der er det hele, det er ligesom looket, vi træner på, så der kører vi rigtig, rigtig hårdt. Det har været rigtig svært at få dansen og hverdagen til at hænge sammen. Især i gymnasietiden, fordi der er så mange lektier og så mange andre ting, man også gerne vil. Men jeg har været rigtig, rigtig god til at planlægge min tid. Jeg er meget en person, som hvis jeg sætter mig for noget, så gør jeg det også. Hvis jeg har aftalt med mig selv, at lørdag morgen bliver der lavet lektier, så gjorde jeg det helt sikkert også. For ellers ville jeg ikke få tid til både at se mine venner og træne og lave lektier osv. Fordi du danser med en partner, og det synes jeg er rigtig fedt, fordi det gælder virkelig om at få det til at fungere med den her partner. Og ligesom samspillet mellem partneren og mig, der er det fede ved det, når det virkelig fungerer. Når det ikke fungerer, så er det så også rigtig forfærdeligt. Man har et rigtig, rigtig stort ansvar over for sin partner. For eksempel så dur det ikke, at jeg kommer uoplagt til en træning, fordi jeg spilder min partners og min tid, og han vil helt sikkert blive irriteret på mig, hvis jeg ikke vil give mig fuldt ud. Og lige så vel vil jeg blive super irriteret, hvis vi kommer til en turnering og har brugt rigtig, rigtig lang tid på at træne op til den her turnering, og så giver han sig ikke fuldt ud på gulvet. Så på den måde, så er det let at blive irriteret på hinanden, og det er let at se den andens fejl, og nogle gange fokusere på nogle negative ting ved den anden person, frem for at se lidt mere på sig selv. Men samtidig er det også det bedste ved pardans, at have en partner. Fordi du er to om at skabe vores egen stil, vores måde at danse på, og vores måde at fortolke de forskellige danse på. Og så har du selvfølgelig en, du altid er sammen med, så du er aldrig alene. Du er altid sammen med en god ven, kan man sige. Så det bedste er helt sikkert også, når det fungerer rigtig, rigtig godt sammen med den her partner. He made the coat and vest fit the best. You made the lining. Det er rigtig, rigtig svært at finde en partner, der passer helt perfekt til dig, fordi der er så mange forskellige ting, der spiller ind. Vi skal passe sammen i højden, vi skal passe sammen i ambitionsniveau, og så selvfølgelig, hvor god du er.
Og så er det også sådan, at i dans, der er selvfølgelig rigtig, rigtig mange piger og meget få drenge. Så pigerne, de står i kø for at få en dreng, og drengene, de kan nogle gange måske godt føle sig lidt som konger, fordi de kan vælte og brage lidt, som de vil. Så det med at finde en partner, det er et stort problem for rigtig, rigtig mange, og jeg har selv gået i lang tid uden partner, og det er simpelthen forfærdeligt. Det er virkelig ikke sjovt ikke at kunne finde en partner, fordi at danse alene, når det er pardans, det er bare ikke det samme. Min kæreste selv danser, så han har ret stor forståelse for, at når jeg går ind på dansegulvet og ser ud som om, at jeg er forelsket i min partner, eller han rører mig nogle specielle steder, så ved han godt, at det hele er et skuespil. Man skal virkelig tænke dansen som et skuespil. Så der har ikke været særlig mange jalousiscener mellem mig og min kæreste, men jeg kan forestille mig, at hvis det er en kæreste, der slet ikke kender til den verden, så kunne man let blive jaloux. Der er rigtig mange forberedelser lige inden en turnering. Det tager lang tid at gøre sig klar. Du skal lægge fuld makeup, komme kunstige øjenvipper på og komme selvbruner over hele kroppen. Og der snakker vi rigtig mange lag, fordi du skal se rigtig, rigtig brun ud på gulvet. Så skal man have kunstige negle på, og så snart man kommer til turneringen, så gælder det om at friske makeupen lidt op og mellem runderne. Så skal man også tjekke, at det hele ser ud som, da man startede om morgenen. At tage selvbruner på er ikke altid det fedeste. Det tager nemlig rigtig lang tid. Nogle gange så starter jeg flere dage inden med at lægge de første lag. Og så når man skal have det over hele kroppen, så kan man godt tænke sig til, at det tager rigtig lang tid. Men det er bare blevet en del af kostymet. Det er en del af looket, og det er noget, der er et must for, at du ser fuldendt ud. Inden en turnering er det rigtig vigtigt at have prøvet at danse i turneringstøjet inden. For eksempel for at teste, at skørtet ikke hænger fast i hælene, eller at noget sidder for løst eller for stramt. Det er bare rigtig godt at have prøvet at danse i det, så man ved, hvordan det føles at have turneringstøjet på. Jeg kan rigtig godt lide at være på og stå på en scene og spille et skuespil. Leve mig ind i en helt anden rolle. Det synes jeg er rigtig, rigtig fedt. At kunne gå i detaljer med små ting og få forskellige ting til at se rigtig, rigtig pænt ud. Det synes jeg er rigtig, rigtig spændende. Troubles tell how I feel, but I can dance, dance, dance. Couldn't possibly tell you how I mean, but I